Her er et lokaludvalg i København. Og af dem er der i alt 12. Et for hvert bydel. Men hvad laver et lokaludvalg egentlig, og hvad kan du bruge dem til? Kort fortalt er lokaludvalgene i København til, for at du kan få mere indflydelse på dit nærområde. De gør det lettere for dig at påvirke de beslutninger, som bliver truffet inde på rådhuset, og som har betydning for din hverdag. Lokaludvalgene skaber dialog mellem byens borgere og rådgiver kommunen om lokale idéer og ønsker til forbedringer. Det er lokaludvalgenes opgave at lade dine og andre borgeres ønsker og visioner blive hørt. Et lokaludvalg består af i alt 23 medlemmer, der bliver valgt for en 4-årig periode. Heraf er der et politisk medlem for hvert parti i Københavns borgerrepræsentation, og de øvrige medlemmer repræsenterer hver især lokale organisationer, brugerbestyrelser eller foreninger. Som borger i København har du naturligvis selv mulighed for at blive en del af et lokaludvalg, men du kan også søge om nogle af deres puljemidler. Lokaludvalgene råder nemlig over penge, som de kan uddele til projekter og aktiviteter, der er til gavn for netop deres bydel. Det samlede puljebeløb i hvert lokaludvalg afhænger af befolkningsantallet i den specifikke bydel og kan søges af alle borgere og foreninger i København, som har brug for økonomisk støtte til projekter eller arrangementer med fokus på kultur, demokrati eller netværk. Alle 12 lokaludvalg i København har også ansvaret for Københavns Kommunes lokale miljøarbejde. Her støtter og udvikler lokaludvalgene miljøarbejdet gennem tilrettelæggelse, egne aktiviteter og økonomisk støtte til lokale miljøprojekter. Når lokaludvalgene ikke lige har travlt med at give gratis penge væk og redde miljøet, står de bag et væld af arrangementer, events og projekter, der alle er med til at fremme og formidle din bydels aktiver. Lokaludvalgene i København har blandt andet sørget for bedre forhold for cyklister, forbedringer af den offentlige transport, flere grønne områder, samt opstart af foreninger og oprettelse af kulturelle institutioner. Så mener du, at der er aktuelle sager, som skal tages op, støttes, ændres eller på anden måde reageres på, så tag kontakt til dit lokaludvalg og vær sammen med til at skabe et bedre København.